Hej og velkommen til vores podcast. Jeg hedder Mikkel. Mange mennesker spørger, kan man lære dansk hjemme helt uden lærer? Er det muligt, eller behøver man altid et kursus, en bog, en person som retter? Hej også fra mig. Jeg hedder Sofie. Spørgsmålet er meget menneskeligt. Jeg stillede det ofte til mig selv. I starten tvivlede jeg. Jeg tænkte, uden undervisning lærer man langsomt eller måske forkert. Men hjemme opdagede jeg noget vigtigt. Hvad var det? Derhjemme var der ro. Ingen kiggede på mig. Jeg måtte lave fejl. Jeg måtte sige ting forkert, grine og prøve igen. Jeg mærkede, at læring ikke altid skal være højlydt. Ofte sker den stille i baggrunden. Det kender jeg godt. Mange tror, læring betyder at sidde, skrive og tænke, men ofte lærer vi mere, når vi lever. Præcis. Jeg lærte ikke bare dansk, jeg inviterede det ind. Når jeg lavede mad, kørte radioen. Når jeg gjorde det rent, hørte jeg stemmer. Jeg forstod ikke alt, men det gjorde ikke noget. Sproget var der. Det hørte pludselig til i min lejlighed. Og på et tidspunkt sætter noget sig fast. Ja, et ord, en lyd, en følelse. Jeg husker, hvordan jeg dækkede bord og pludselig sagde stille. Tallerken, kniv, glas. Det var ingen plan, kun nysgerrighed. Men netop det var læring. Det er et smukt øjeblik. Hos mig var det lignende. Jeg hørte lydbøger, mens jeg ryddede op. Først var det bare lyd. Senere opdagede jeg, at jeg forstod sætninger. Helt langsomt. En vigtig pointe er også venlighed. Hjemme må man være langsom. Hvis en dag er uden dansk, er det ikke en fejl. Næste dag fortsætter man. Den holdning fjerner meget pres, og pres er ofte den største fjende ved læring. Ja, at lære dansk hjemme betyder ikke at gøre meget hver dag. Det betyder at lade sproget blive en del af livet, uden frygt. Og måske er det præcis svaret på spørgsmålet fra starten. Ja, man kan lære dansk hjemme. Ikke perfekt, ikke hurtigt, men ægte. Og netop det gør forskellen. Nu taler vi om små vaner, som kan hjælpe med at lære dansk hjemme. Mange tænker på store planer, når de hører ordet vane. For mig er det bitte små skridt, som man nemt kan putte i hverdagen. Jeg begynder gerne med at lytte. Hver morgen kører så en enkelt podcast i cirka 10 minutter. Ikke højt, mere i baggrunden. Mens jeg laver kaffe eller gør køkkenet klar, er dansk bare til stede. Det kan jeg lide. Hos mig er det ofte musik. En dansk sang om morgenen, nogle gange mens jeg børster tænder. Jeg synger ikke godt, ofte forkert, men højt. Det er mig ligegyldigt. Munden vågner, og sproget kommer i bevægelse. Det føles legende, ikke som læring. Jeg har også en lille talerutine. Nogle gange stiller jeg mig kort foran spejlet. Kun 2 sætninger. Jeg siger hej, og så min plan for dagen helt enkelt. For eksempel, i dag arbejder jeg hjemme, eller jeg går senere ud og handle. Det tager ikke et minut, men det bringer dansk ind i dagen. Det synes jeg er fint. Hos mig sker det mere om aftenen. Jeg skriver 3 korte sætninger i et hæfte. Ingen lange tekster, ingen rettelser, kun tanker. For eksempel, i dag var rolig, jeg lavede suppe, jeg er træt. Nogle gange så læser jeg sætningerne højt, nogle gange kun stille. At skrive hjælper meget med at fastholde ord. Det viser også, 5 minutter er ofte nok. Man behøver ikke en hel time. Regelmæssighed er vigtigere end længde. Små doser, men igen og igen. Stedet hjælper mig også. Mit danskhæfte ligger altid samme sted. Så ser jeg det automatisk. Synlighed er en stille påmindelse. Jeg behøver ikke at huske det. Det er bare der. Præcis. Jeg bruger nogle gange også en timer. 5 minutters lytning, så ringer den. Bagefter stopper jeg, selvom det er spændende. Så forbliver det let uden stress.
Pauser er lige så vigtige. En fri dag kan gøre meget godt. Efterfølgende føles dansk ofte friskere. Vaner lever af god stemning, ikke af tvang. Det har jeg også oplevet. Efter en pause havde jeg igen mere lyst. Glæde er en vigtig del af læring. Der er naturligvis også ting, som ikke virker. Jeg ville engang lære grammatiklister hver dag. Efter få dage var jeg bare træt. Så lod jeg det ligge. I dag lærer jeg grammatik mere i kontekst, når jeg læser eller lytter. Jeg havde det lignende med en stor lærebog. Den var for tung til over hverdagen. Nu bruger jeg bare også den kun, når jeg har et konkret spørgsmål. Det passer bedre til mig. Vaner må gerne skifte. Det, som hjælper i dag, behøver ikke passe i morgen. Det er normalt. For mig virker en simpel sætning som påmindelse. Et lille skridt om dagen er nok. Ja. Og disse små skridt lægger sig sammen helt stille. Om aftenen gør jeg nogle gange noget andet. Jeg ser serier med danske undertekster. Hvis et ord springer mig i øjnene, pauser jeg kort og læser det 2 gange højt. Ofte hænger det fast, selv uden note. Undertekster giver tryghed. Man hører og ser samtidig. Tempoet føles roligere. Alle disse små ting viser, det er muligt at lære dansk hjemme. Ikke perfekt, men levende. Og netop det gør vaner stærke. De tilpasser sig livet. Nu dykker vi ned i et emne, som mange møder ofte hver dag. Det handler om fejl. For mig var fejl meget synlige, da jeg lærte dansk. Et af mine første store øjeblikke var i supermarkedet. Jeg ville købe 1 kilo blommer, men sagde kun ordet i ental. Ekspedienten lagde 1 blomme på vægten. Jeg blev varm i ansigtet, men måtte også grine. Dette grin hjalp mig med at fortsætte samtalen. Det kender jeg godt. Fejl var daglige gæster hos mig. Mit stærkeste øjeblik var på posthuset. Jeg forvekslede brev og kuvert. Jeg bad om et stort brev og fik papir. Jeg stod der forvirret og viste til sidst formen med hænderne. Det var ubehageligt, men hjemme senere forstod jeg. Jeg havde talt. Jeg gjorde mig forståelig, også uden perfekte ord. Præcis det er vigtigt. Fejl viser, at man taler. Uden samtale er der ingen fejl, men heller ingen fremgang. Jeg begyndte at skrive sjove fejl ned. Ikke for at kritisere mig, men for at grine senere. Når jeg læser noterne i dag, så ser jeg mig, hvor meget tryggere jeg er blevet. Det gør jeg også. Min notesbog kalder jeg fejl-safari. Der ser jeg, hvilke fejl kommer ofte. Hos mig er det kendeordene 1 og 1. De skifter, som de vil. Jeg skrev længe et radio i stedet for en radio. En dag lå en ven venligt og forklarede mig det. Siden da sidder det fast. Jeg troede længe, det hed en smør. Sådanne små smerter sætter sig fast. Jeg tror, lidt smerte hjælper hukommelsen, og grin hjælper med at fortsætte. Ja, men der findes også dybere frustration. Efter noget tid forstod jeg pludselig mindre end før. Det var hårdt. Jeg ændrede derfor mit blik. Jeg lyttede ikke mere til hvert ord, men kun til sprogets melodi. Efter nogle uger kom ordene tilbage. Det er et rigtig godt punkt. Jeg havde en lignende fase med læsning. Jeg slog hvert andet ord op og blev kun træt. Til sidst lagde jeg ordbogen væk og stolede på sammenhængen. Først forstod jeg mindre præcist, men det blev mere flydende. Senere kom præcisionen af sig selv tilbage. Så hjalp det at give slip. Ja. For mig føles det som at cykle uden støttehjul. I starten vakler man, fejl sker, men en dag cykler man videre og opdager det først senere. Fremskridt kommer ofte stille. Det banker ikke på. Man ser det nogle gange først bagefter. Lige præcis. For nylig læste jeg et afsnit i en bog uden ordbog. Først bagefter opdagede jeg, at jeg ikke havde slået noget op. Det er små sejre. Og disse små sejre giver energi. Jeg fejrer dem bevidst.
Nogle gange med et smil, nogle gange med bevægelse, nogle gange bare med ro. For mig hører også et ritual til. En god kop kaffe, et kort øjeblik til at standse. Det fortæller mig, du er gået videre. På stille dage kigger jeg på gamle fejl. Ikke kritisk, men venligt. Jeg ser, hvor meget der har ændret sig. Det fjerner spænding. Man måler fremskridt ikke kun i nye ord, men også i mere ro i hovedet. Præcis. Fejl mister så deres tyngde. De bliver en del af vejen. Og denne vej må gerne snuble. Ja, at snuble hører til, og nogle gange fører det endda til et smil. Dermed lukker vi dette emne. Fejl bliver, men de bærer os videre. Måske har du allerede hørt mange råd på din vej til at lære dansk. Nogle var hjælpsomme, andre mere forvirrende. Præcis om det vil vi nu tale. Det handler om det, vi har lært fra andre mennesker. Helt tilfældigt i det virkelige liv. Ja, ingen lærer et sprog alene. Et sted er der altid nogen, som siger en sætning, der bliver hos os. Nogle gange forstår man først senere, hvor vigtigt dette øjeblik var. For mig var det min første tandempartner. Hun hed Lena og var meget tålmodig. Hun sagde engang til mig, fejl er musik. Når nogen hører fejl, ved han, at du taler og er modig. Den sætning tog meget angst fra mig. Det er et meget smukt billede. Min første lærer sagde noget andet, men lige så vigtigt. Lyt 2 gange, tal 1 gang. Det gjorde mig roligere. Jeg svarede ikke straks, men lod sætningen virke let. Det hjalp mig med at lytte bedre og tale klarere. En ven fra Aarhus gav mig et meget praktisk råd. Han mente, man bør stille et modspørgsmål i samtalen. Hvis jeg ikke forstod noget, så spurgte jeg bare, hvordan mener du? Så forblev samtalen levende, og jeg lærte videre uden stress. Et råd fra min nabo hjalp mig. Hun gav mig en lydbog og sagde, lyt først, læs bagefter. Mit hoved kendte allerede lyden. Når jeg senere så teksten, føltes den bekendt. Jeg fik også råd at læse børnebøger højt. I starten syntes jeg, det var lidt mærkeligt. Men de enkle hverdagsord blev hurtigt i hovedet. Jeg læste dengang Pippi Langstrømpe. Sætningerne er korte og levende. Når jeg læste højt, legede jeg med stemmer. Så lærte jeg betoning og rytme uden at mærke det. En coach sagde det engang til mig. Tal som en skuespiller, men føl som dig selv. Det hjalp mig til at blive friere. Musik har også givet mig meget. I et kor hørte jeg, hvordan sprog lyder, når det flyder. Pauser, vejrtrækning, rytme, alt det hører med. Spil har også hjulpet mig. Scrabble på dansk var krævende, men også sjovt. Jeg lærte nye ord uden at studere dem. Samtidig har jeg forstået, at ikke hvert råd passer. Nogle tips føles forkerte. For eksempel at rette hver fejl straks. Det stoppede min tale. Jeg havde det lignende med meget stramme læringsplaner. Jeg har lært at teste råd. Som sko. De skal passe. Præcis. Nogle råd følger os længe, andre må vi slippe. Når vi ser tilbage, ser vi mange stemmer på vores vej. Og hver stemme har bidraget med et lille stykke. Tålmodighed, mod og tillid vokser ofte gennem andre mennesker. Og sådan bliver ens egen vej til skridt for skridt. Nu kommer vi til emnet om at blive ved. Ja, at holde dansk levende i lang tid. Mange starter begejstret, men mister rytmen efter få uger. Det kender jeg. Motivation svinger som vejret. Hvilke tricks hjælper dig, når energien falder? Jeg satser på rutine, ikke på humør. For eksempel hører jeg nyheder, mens jeg vasker op. Så du kobler sprog til faste handlinger. Præcis. Så tænker jeg ikke over, om jeg har lyst. Jeg gør noget lignende, når jeg løber. En podcast kører, og kilometrene flyver. Det kan jeg lide.
Bevægelse holder hovedet åbent. Nogle gange erstatter jeg musik med lydbøger. Vælger du lette bøger eller tunge romaner? Ofte lette krimier. Spændingen trækker mig videre. Spænding er perfekt til at blive ved. Nogle gange stopper jeg bevidst midt i et højdepunkt. Så glæder jeg mig til næste runde. Godt trick. Jeg gør noget lignende med serier. Jeg stopper efter 20 minutter og går væk. Så forbliver nysgerrigheden høj. Præcis. Nysgerrighed er stærkere end ren disciplin. Jeg har også en ugentlig dansk aften med venner. Og fortæl mere. Vi laver mad sammen, taler kun dansk og spiller kort. Det lyder skønt. Hver person tager et nyt ord med og forklarer det sådan dag. Så opstår fællesskab, og sproget vokser. Reglen er løs. Mangler nogen, mødes vi online. Fleksibilitet holder grupper levende. Vores lyttere kan også starte små dansk træf. Måske en gang om måneden, mere behøves ikke. Nogle gange skriver jeg indkøbslister kun på dansk. Det gør jeg også, men med opskrifter. Ser du andre måder at gøre dansk synligt? Ja, jeg bruger telefonpåmindelser på dansk. For eksempel, En alarm siger 9:00. Drik vand. På dansk selvfølgelig. så gentages en sætning hver dag. Præcis. Efter en uge, så lyder den velkendt. Jeg taler også med min hund på dansk. Og forstår han dig? Han forstår tonen, ikke grammatikken. Men det er sjovt. Dyr er perfekte lyttere. Sandt. De retter aldrig. Mine planter hører også mange danske historier. Meget charmerende. Latter hjælper. Alvor dræner energi. God sætning. Jeg skriver den i tankerne. Mikkel, har du tider, hvor dansk næsten forsvinder? Ja, når arbejdet er stresset. Så tænker jeg på mit modersmål. Hvad gør du for at komme tilbage? Jeg sætter et mikromål, for eksempel 5 minutters læsning. Når jeg først er i gang, vil jeg ofte blive længere. At begynde er det halve arbejde. Præcis. Og succes bygger på små øjeblikke. Jeg planlægger hver uge et højdepunkt, for eksempel en dansk koncert. Lærer du nye ord der? Ja, og følelser til. Så bliver de hængende. Følelser klistrer sprog fast. Vores lyttere kan vælge en yndlingssang og mærke den. Skriv til os, og hvilken sang følger jer. Måske opstår en fin playliste. Vi holder dansk nærværende ved at invitere det, ikke tvinge det. Det opsummerer det hele godt. Vi er næsten ved slutningen af vores rejse, Sofie. Ja, tiden fløj virkelig i dag. Vi har talt meget om dansk i hverdagen. Meget. Og hver del byggede stille på den forrige. Jeg føler sig igennem, hvor rundt vores samtale er blevet. Det gør jeg også. Måske mærker vores lyttere det lige nu. Hvilket afsnit var din favorit i dag? Jeg kunne rigtig godt lide fejl-safarien. Den viser mod og humor. Det er rigtigt. Fejl gør os levende. Og dig? Hvilken del blev hængende? Jeg syntes, ideen om at knytte sprog til rutiner var stærk. Den gør dansk synligt uden pres. Måske afprøver nogle lyttere straks en ny rutine. Det ville glæde mig meget. Mig også. At skrive hjælper med at blive ved. Apropos skrivning, jeg gentager min kaffeskål i morgen. Så danser jeg i køkkenet, det lover jeg. Haha, dejligt. Vores lejligheder bliver små sprogscener. Det lyder næsten poetisk. Måske, men poesi hjælper hukommelsen. Sande ord. Jeg tænker, at vi snart kunne læse et kort digt sammen. God idé. Det vil være en ny udfordring. Men nu vil vi langsomt opsummere. Ja, hovedtankerne skinner allerede foran os. Vil du begynde, eller skal jeg starte? Tag du gerne starten, så supplerer jeg. Helt klart. Før du begynder, lyt kort til stilheden. Smukt. Denne stilhed bærer hvert nyt ord. Præcis. Okay, jeg tror, det var en meget fin sætning til at runde af. Skal jeg opsummere det hele? Ja tak, det ville være vidunderligt. Inden jeg begynder, kommer jeg i tanke om en lille anekdote. Fortæl den hurtigt. Den passer sikkert godt.
I går hørte jeg en nabo øve. Han sagde hele tiden vindueskarm. Han udtalte ikke t'et til sidst, så det lød sjovt. Og hvad gjorde du? Jeg sagde venligt gennem væggen. Ted vil gerne høres. Dejligt. Lød det bedre bagefter? Ja, vi grinede begge. Kort efter udtalte han det klart. Sådanne minimøder holder sproget levende. Præcis. De minder os om, at udtale er hverdag. Eksemplet det passer perfekt, fordi det viser hvordan det lyder at blive ved. Nu er jeg så klar til opsummeringen. Jeg læner mig tilbage og lytter. Måske henter lytterne lige nu papir og blyant. God idé. Et skriftligt overblik hjælper hukommelsen. Jeg giver dem et øjeblik til at trække vejret dybt. Lad os alle ånde sammen. 1, 2, 3. Meget godt. Nu starter vi. Så kører vi. Så, her kommer opsummeringen. Jeg prøver at sige alt klart og langsomt. Så forstår alle os. Perfekt. Og hvis noget mangler, så supplerer du bagefter. Aftale. Godt, så går jeg virkelig i gang nu. Sidder vores lyttere godt? Hvis ikke, skift stilling et øjeblik. En smidig ryg lærer bedre, tror jeg. Haha, sandt. Nu er det nok gymnastik. Enig. Jeg trækker vejret dybt en gang til. Og afsted. Start. Nu. Okay, her er overblikket. I dag viste vi i 5 dele, hvordan dansk langsomt bliver en del af hjemmet. Først fortalte vi os, hvordan stille lyde, sange og stemmer i baggrunden hjælper. Så talte vi om bittesmå vaner som at skrive ved kaffen, synge ved tandbørstning og spejlsamtaler. I 3. afsnit delte vi vores sjove fejl. Vi sagde, at fejl er venner, fordi de viser mod og fremskridt. Derefter mindede vi os om tips fra andre mennesker. Musik, børnebøger, modspørgsmål og spil gjorde læring farverig. Vi lærte også, at man skal teste råd, for en sko passer ikke enhver fod. I sidste hoveddel handlede det om at holde fast. Vi satte rutine foran humør. Vi bandt dansk til opvask, løb, hunde, planter og små møder med venner. Vi forklarede, at nysgerrighed er stærkere end ren disciplin. Tilsammen giver det et billede af sproget som en gæst, man inviterer venligt. Ingen tvang, men varig, blid tilstedeværelse. Vi betonede tålmodighed, glæde og små sejre som kaffeskål eller køkkendans. Den, som følger denne vej, bygger langsomt et hjem til ord. Det er essensen af vores samtale. Jeg vil også fremhæve, at pauser er tilladt. En fri dag kan give ny energi. Vi mindede om, at fremskridt ofte kommer stille og bliver synligt senere. Derfor betaler det sig at bladre gamle fejllister igennem og fejre vejen. Vi inviterede alle til at opdage egne ritualer og skrive deres erfaringer til os. Så vokser et lille fællesskab, der sammen lytter, taler, skriver og griner. Det opsummerer det hele. Tak Mikkel, det var en klar og varm opsummering. Det var så let. Jeg håber, vores lyttere kunne følge hvert punkt. Hvis der er spørgsmål, skriv til os, vi svarer gerne i ro. Præcis. Vi glæder os over enhver feedback og hver lille historie. For mig var samtalen i dag særligt afslappet og inspirerende. Jeg fandt det også velgørende. Dine eksempler bragte farve ind. Tak til dig. Jeg synes, vi supplerer hinanden godt. Det er jeg enig i. Et team med humor lærer lettere. Til vores lyttere. Prøv måske et lille råd allerede i dag. Ja, sæt jer et mål, der passer i 5 minutter. Og hvis det lykkes, giv jer selv en dans eller en kaffe. At fejre er vigtigt, også ved bitte små fremskridt. Før vi siger farvel, endnu en tak til alle, der lytter. Uden jer fandtes denne podcast ikke. Jeres nysgerrighed bærer os. Hold jer sunde, forbliv nysgerrige og lad sproget flyde venligt. Vi bliver glade, hvis I også er med i næste episode. Tryk på abonner eller husk blot vores navn, som det passer jer. Vi bliver her, klar til nye samtaler og mange danske ord. Nu er det tid til at sige farvel. Farvel alle sammen. Pas godt på jer selv. På gensyn, og tak for at lytte. Tag jer i dag et roligt øjeblik, træk vejret
og tænk på et nyt ord. Måske er det vindueskarm, måske hygge, måske noget helt andet. Skriv det ned, sig det højt og smil imens. Så står ordet ikke alene, men tiltrækker venner. Love it.